Søndag eftermiddag kl. 13 spiller AC Horsens hjemme skæbnekampen imod Esbjerg. En kamp, hvor der er eksistensen i den danske Superliga på spil. Et af de våben, som AC Horsens er i besiddelse af, er lange indkast, som ofte resulterer i farlige situationer i feltet. Mads Bæk og Mikkel Kvist fra AC Horsens kaster imponerende 37 meter. Hvad er hemmeligheden bag? Jeg tror egentlig, det er, at man skal være lidt fokuseret og have nogen, at kaste efter. Og så tror jeg også, det har meget med timing at gøre. Der er mange ting, der skal spille på samme tidspunkt. Det er ikke god. Ja, det gælder meget om at få overført kraften i tilløbet ind i kastet. Og så kommer det hele egentlig meget naturligt. Men jeg er ked af at sige det, drenge. Der er et stykke vej til verdensrekorden. Hvis I kigger ud på kejlerne, så ligger der en kejl helt over bagved. Det er Thomas Grønnemark, som for nogle år tilbage kastede 53 meter. Hvad har I at sige til det? Det er imponerende, han kan det. Jeg tænker, jeg ved ikke, hvor meget vi har brug for det i en kampsituation, og skal kaste den længere væk fra mål, men den får han gerne. Det har jeg ikke noget problem med. Ja, det er stor respekt til ham for, at han laver sådan en flot verdensrekord. Men jeg er også i tvivl om vi kan gøre brug af et så langt indkast. Lige afslutningsvis, hvad siger I til, at vi laver en aftale? En af jer to i det 88. spilleminut på søndag mod Esbjerg smækker et langt indkast sted, og en af jeres kollegaer dukker op og pander den ind. Det er en deal. Det er helt i orden.